Du lytter til Bagerstop, en podcast om motionscykling. Goddag og velkommen til Bagerstop. Tak fordi, at lige netop du har trukket et nummer til den her Bagerstop-kø, hvor der forhåbentlig venter belønning i form af en masse kalorierige cykelguldkorn. Du er mere end velkommen her, selvom din puls stiger hurtigere end en løsluppen heliumballon, når du rammer de sidste meter af et Strava-segment. Og vi er faktisk fuldstændig ligeglade med, om du cykler 23 eller 32 km i timen på dine cykelture. Nogen, som nok ikke er det er en del af den store danske cykeltalentmasse, vi har i Danmark, for mens der lige nu er 8 danskere, som giver den gas på de franske landeveje i Tour de France, og i øvrigt har masser af national succes i de internationale cykelløb, så foregår der en masse i dansk cykeltalentudvikling. Mit navn er Martin Weibel, og det her emne, det vil jeg snakke om i dag sammen med en person, som har hænderne helt nede i mulden i den danske talentudvikling. En person, som gøder cykelgræsrødderne og gør unge danske cykelryttere klar til store udfordringer, som kan vente dem. Det er dig, Christian Moberg. Velkommen i Bagerstop. Mange tak. Christian, du passer jo som glasur på en dagmartærte på det her emne, fordi du har jo været en del af den danske cykelelite i en lang årrække, og så er du mentor for mange af de her unge ryttere, tror jeg. Du har været løbende også. Så er du ikke mindst træner og assisterende sportsdirektør på Kole Quick Cycling, som jo er et hold, der slår sig op på talenter, ikke også? Ja. Du er jo den helt rette her, ikke? Det håber jeg da. Har jeg det hele med i forhold til det her? Dit arbejde med cykeltalentudvikling? Ja, det spænder jo bredt. Vi kigger jo efter talenter alle steder, også måske andre steder end Danmark, men vi foretrækker selvfølgelig at danske ryttere på vores hold, så derfor så bruger vi rigtig meget tid på unge danske talenter, og vores idé med vores cykelhold er at skabe talenter til pro-kontinental hold eller World Tour hold. Ja, fordi I er på det tredje højeste niveau, kan man sige, som kontinental hold. Ja, og der vil vi højst sandsynligt forblive al den tid, vi eksisterer. Vi har set Rivale prøve at tage springet. De har lidt været samme som os. Det kræver bare noget helt andet, end at være talentudvikler. Ja. Det er en stor maskine, der skal startes der, så jeg tror, vi gør det, vi er rigtig gode til, og det skal man blive ved med. Hvordan er det at arbejde med de her cykeltalenter? Men det er fedt. Da jeg stoppede, kunne jeg jo ligesom vælge, om jeg havde lyst til at blive i sporten, eller om jeg kunne sætte mig ned i kassen i Netto og blive varer, men altså, jeg har jo så meget passion for det, og det med at opvokse eller udvikle talenter, det er virkelig noget, der tænder en. Altså, det er noget, man bliver begejstret af, når de vinder cykler, fordi man har selv siddet der og ved, hvor meget man går igennem. Så det er fedt at være med og mærke, at der er en hel masse unge mennesker, som måske kunne tjene flere penge ved at sidde i Netto, men de offer hele deres liv og deres hverdag på at blive professionelle cykelryttere og leve deres drøm. Det skal vi snakke mere om lige om lidt. Nu skal vi lige... det plejer at være mig, der har kage med, men du har købt kage der, ikke, til os, Christian? Det er virkelig pænt af dig. Hvad er det for noget? Jeg ved faktisk ikke, hvad det er, men altså... det er et horn af en eller anden art. Det ligner en kanelhorn med lidt lækker chokolade på, og lidt glasur. Jeg tænker, at Bagerstop-podcasten, den kan jo ikke køre uden der... Overhovedet ikke. Der er bare en lille smule kage, og det fede er, at du har også tager kage med. Så. Ja, så vi går ikke ned på det i dag. Nej. Det er super godt. Nok om kagen lige i den her omgang. Jeg vil lige hurtigt bruge lidt tid på lige at smide en kæmpestor, gigantisk sticky bottle til alle jer fantastiske mennesker, som støtter Bagerstop på tier.dk. I er med til at holde gang i Bagerstop, som var det energigel for en sukkerkold cykelrytter. Tusind tak for jeres støtte. Jeg har lige, inden jeg kørte ud til Christian, her trukket lod om en SLI Cycling Jersey fra Danske Fusion til en værdi af 750 kroner og en flaske God Barolo fra 2016 fra Vinpusheren. Det skulle være den bedste årgang. Jeg ved ikke ret meget om det, men det gør han. Vinderen bliver offentliggjort på Facebook her senere i dag. Kan jeg nå at være med? Ja, det skulle for sent, Christian. Ej, den skulle være virkelig god. Det gør lidt ondt at forære den væk også, men sådan skal det være. Ja. Og Fusion, de har jo faktisk været gavmilde igen. De er allerede klar med næste præmie, og det er en rigtig fed præmie. Det er et par SLI Bip Shorts til en værdi af 1.500 kroner, som venter en heldig støtter derude. Jeg har selv sådan et par, og de er virkelig lækre. Det er sådan high-end cykelbukser i super let vævet elastisk materiale. Der er ikke noget, der skarver der. Dem trækker jeg lod om, når vi kommer op på 190 følgere på tier.dk. Lige nu er vi, tror jeg, på 173. Det er virkelig, virkelig flot. Og som altid, så gælder det, at du får et lod i den her lodtrækning for hver 5'er, du donerer per afsnit.
Så men først og fremmest så hjælper du jo Bagerstop på vej på den måde her, så tusind tak. Christian, har du sådan et par shorts her? Ja, det var vores favoritshorts, da vi havde dem. Det var, så vidt jeg orienterede, så er det verdens hurtigste stof. Du må ikke trykke på det. Max 43 grader, hvis du skal have noget på siderne, fordi at den her elastiske metervare, som de kalder det deroppe, er helt exceptionel. Og den er egentlig dannet ud fra en gammel tribuks, så bliver den våd eller regner det, så tørrer den inden for 8 minutter. Så den er fantastisk at køre med. Det er faktisk min favorit. Det er vanvittigt. Du har de tal der i hovedet i øvrigt. Jeg har jo slet ikke fortalt dig det her inden, at det er den præmie. Og det kommer vi også ind på. Altså, jeg er en nørd, når det indgår materiel, træning, filer, watt, briller, hjelme. Du kommer bare, så skal jeg komme med de guldkorn, jeg har. Ja. Men det er, altså jeg synes, de er lækre også, så det kan man godt glæde sig til, hvis man vinder dem. Ja. Christian, hvor stort talent var du egentlig selv, da du var ung cykelrytter, teenager og cyklede en del? Jamen, jeg startede, da jeg var 8, og jeg vandt nærmest det hele. Ja. Så et eller andet talent har der jo været. Jeg tror mere, det var min agerighed og min vilje til at vinde, der bragte mig i de unge år. Så lever man klassisk, så bliver man lidt doven, og så vinder man nogle cykler, får nogle blomster og et par pokaler, og så er der nogen, der kommer og overhælder en, og så finder man ud af, okay, jeg skal også til at træne lidt. Og så vandt jeg en 3-4 løb som førsteårs junior, og også en 4-5 løb som andenårs junior, men der var jeg ligesom lige efter de bedste, og kørte på landsholdsløb og blev i top 10 til DM begge år, men ja, der var jeg sådan lidt efter, og så skulle jeg så til at være senior, og der fandt jeg altså ud af, at der skulle time af banken, for jeg overhovedet kunne nogensinde drømme om at bare blive cykelrytter, så der forsvandt talentet egentlig lidt. Min talent for cykelløb har jeg stadigvæk hovedet, som bragte mig rigtig langt, men jeg har da haft noget talent for det, ellers så tror jeg ikke, man kommer sådan videre fra de første år, at man cykler. Er man helt talentløs? Nej, det tror jeg aldrig, man er. Jeg tror, det handler meget om dedikation og arbejde og viljen til at vinde det, og de fleste cykler, der er meget agerige og meget stedig. Ja, og det er vel også et talent at være, kan man sige. Altså, det er vel også noget medfødt, som man skal have for at komme rigtig langt. Ja, altså hvis man begynder med at cykle, eller spille fodbold, eller håndbold, så vil man gerne vinde som udgangspunkt. Ja. Jeg har også sendt forward i fodbold, så jeg sparker den bare ind og skældte de andre ud, når de ikke afleverer til mig. Til sidst blev jeg træt af det, og så vil jeg gerne dyrke en sport, hvor jeg var mig selv. Altså, jeg kunne altid kigge på mig selv og sige, har du gjort det godt nok, eller hvad har du gjort forkert, eller nu lavede du en fejl igen, i stedet for at det var mine holdkammerater. Ja. Hvornår synes du, man er et cykeltalent? Altså, hvornår kan man tale om, at man har talent for det her? Ja, men der er jo en genetik, som på en eller anden måde er vi født med den, og den synes jeg ikke kommer til syne, før at vi bliver fuldt udvokset. Nej, okay. Lad os tage et godt eksempel her midt under Tour de France, Kasper Asgreen. Genetisk talent. Cykelmæssigt talent overhovedet ikke. Okay. Men det har han lært. Ja, hvad mener du med cykelmæssigt talent overhovedet ikke? Ja, men vi har hørt de her historier mange gange med, at han, første gang jeg så ham, kom han i læderjakke, cowboyhat, og han har gået til ridning og sådan noget. Altså, der var ingen cykelopdragelse. Altså, det har han jo fået hen ad tiden. Ja. Men han fik tydeligvis rigtig meget power. Genetisk rigtig godt sammensat. Ja. Det vil sige, en stærk rytter begår sig bedst på enkeltstarterne i starten af hans karriere, og så senere i løbet, så bliver han jo så bedre og bedre taktisk, han bliver bedre og bedre teknisk, som er cykling. Ja. Ja, det tænker jeg egentlig også, nu vi lige taler, nu skal det ikke handle om elite, men når vi nu taler om Roglic, jeg læste, han fik sin første cykel som 21-årig. Ja, i 2017. Ja, det er fuldstændig sindssygt. Ja. Igen, genetikken må være med ham. Han vælter på en nedkørsel i Dauphiné. Han mangler måske lidt. Remco Evenepoel, tidligere fodboldspiller, vælter ud over broen i Lombardiet rundt. Mangler måske lidt cykling. Ja. Har alt genetikken og poweren. Så det er gået fra det her med at få træner og wattmåler til, at det handler bare om at være stærk, men vi ser gang på gang, at cykelløb bliver også afgjort, når man er klog og teknisk og taktisk god. Ja, og det er jo virkelig interessant. Når du nu er ude og kigge på et juniorløb, som du jo er ofte, og ser nogle ryttere komme cyklerne, kan du så se, om de er talentfulde eller ej? Måske ikke med det blotte øje, første gang jeg ser dem. Nej. Det er altid let at læse resultatlisten. Ja. Så er der i hvert fald nogen, der har et talent.
Ja. Om det så er et talent, vi kan bruge, det må vi finde ud af med tiden. Vi tager dem jo ind stille og roligt fra de andreårs junior første gang. Så tager vi dem med en weekend, viser dem, hvordan vi gør det, fortæller dem om det. Jeg kan tjekke deres træning og så videre. Men ingen pres, ingen lovende kontrakter, ingen 1000 kroner sedler i luften eller noget som helst. Altså, det handler jo om, at cykelrytterne skal forblive de cykelrytter, de er. Ja. Men de skal vide, hvad fundamenter de kan arbejde under, og hvad muligheder de får. Ja. Altså, kan du kigge på dem og se, hvordan de sidder på cyklen, og sådan noget? Kan man bruge det til noget som helst? Ja, vi kan jo alle sammen godt lide en flot cykelrytter. Men det er ikke altid, det går så stærkt. Så nej, og så alligevel jo. Og jeg kan godt lide, når der kommer en juniorrytter og kører alene hjem, og han også sidder flot på cyklen, men det gælder om at køre hurtigt, og hvis sidder man så som Chris Anker, jamen, så må vi jo arbejde med det. Ja. Hvis det er målstokken, sidder man ligesom Michael Mørkø, jamen, så arbejder vi med nogle andre ting. Ja, super godt. Når man går ind på Colequicks hjemmeside og klikker på punktet talentudvikling, så kan man se, at der står, og jeg citerer her, Christian, hos Colequick er det primære formål at finde talentfulde cykelryttere, som holdet kan præge og udvikle både personligt og menneskeligt, og gøre dem langt bedre til deres fremtidige karriere som professionelle cykelryttere. Er det det arbejde, I har i? Jeg kan se, I er meget unge. Det ligner sådan en flok konfirmander, når man ser på jeres cykler derinde. Ja, jeg tror også, vi har fået nye bogholder den ene gang. Men altså, det er cykelrytter, ja. Åbenbart. Ja. Hvad er det, de skal lære, de rytter I får ind? Jamen, som jeg har sagt mange gange, de er alle sammen talentfulde på en eller anden plan. Om det er det ene eller andet. Nogle af dem har 100% styr på alle deres ting. Nogle af dem har 0% styr på alle deres ting. Så det er sådan noget, de skal lære. De skal huske deres pas, de skal huske deres licens, tandbørsten. Der er også nogen, der glemmer sengetøj, hvis de skal det med. Altså det er så et sted, man arbejder med nogle af dem, og nogle af dem kan ikke finde ud af at uploade deres træning, eller nogle af dem gider ikke at træne, eller der er mange perspektiver i det, så hvis du har 14 rytter, jamen så er der nærmest 14 forskellige måder, du skal arbejde med rytterne på. Og så starter man så med at lære dem at kende. Ja. Det er som regel der, hvor jeg starter med alle, jeg arbejder med. Hvis ikke du kender dine ryttere, så kan du ikke hjælpe dem. Nej. Og hvis rytteren ikke har lyst til at blive lært at kende af ham, som skal træne dig, hvis han ikke giver noget tilbage, eller vil være en del af cykelholdet, eller vil være en del af den udvikling, som han skal gå, jamen så kommer det heller ikke til at gå. Nej. Så det er lige så meget samarbejde, og derfor er det også bare mega vigtigt, at vi på vores hold har personlige interesser i alle rytterne. Ja. Og rytteren har personlig interesse i at lære sine holdkammerater at kende og sin sportsdirektør at kende. Ja. Og hvordan gør man det? Nogle af dem, de tager på overlevelsestur med BS. Vi tager en druktur en weekend i oktober. Og forhåbentlig ikke brækker benen eller et eller andet. Nej, forhåbentlig ikke. Ja. Så det er en start, ikke? Så får de en lørdag aften sammen, hvor de kan hygge sig og lære hinanden at kende. Og man hører så mange ting, når du arbejder sådan et sted, som vi gør. Ham der skal du ikke tage. Ham der skal du ikke tage. Ham der, han er mega forkælet. Ham der, han er bare en idiot over for sin holdkammerat. Ham der, han kører kun for sig selv. Altså, det er, du kan blive ved. Ja. Og man skal gøre sig sine egne intentioner om, hvad det er for en rytter, og hvad det er for... Og de har lidt respekt, når de kommer. De fleste af dem har set mig køre, så det giver sig selv, at der er en lille smule respekt. Hvorimod Brian Hellerup, han er ved at være så gammel, at de kan ikke huske ham. De kender ham overhovedet ikke, så de ved ikke, at han har kørt cykelløb. Men han har altså været danskmester, det har jeg trods alt ikke. Og så er der en eller anden respekt, som gør, at vi kommer meget tættere på rytterne, men vi har respekt for rytterne, og de har også respekt for os. Og så sammen så udvikler vi de her unge talenter, om det er, at de skal huske tandbørsten, eller sengetøj, eller pas, eller om de skal lære at træne mere, eller træne rigtigt. Og så giver vi dem rigtig meget plads. Ja. Der er også unge rytter, der er kærestes over, og så kan de ikke cykle. Altså, så det er også et problem. Vi skal snakke med dem og nøse dem lidt også. Ja, og hvad vil det sige at være en træner, coach, vejleder? Ja, altså, den ene har det ene problem, den anden har det andet problem. Det er ikke et spørgsmål, om de træner 4 timer eller 5 timer, fordi man kan sige, at de 14, vi har lige her på vores hold, de er jo gode. Ja. Ellers var de der ikke. Nej, det må man sige. Nogle af dem skal overbevises om, de er gode, som også er en kunst, og nogle af dem er måske lidt en lotto-kupon i, om de bliver rigtig gode eller ej, men det må vi jo se. Men nogle har masser af selvtillid, og nogle har ikke så meget selvtillid. Nej. Så der skal du også bygge nogen op og hive nogen ned. Og jeg tror, Skelde sagde til mig for mange år siden, det tager 3 år at bygge en rigtig cykelrytter. Og man kan altid lige starte med at jorde ham lidt ned under gulvet, og så hive ham op igen, så bliver han som regel lidt stærkere. Ja, man skal have nogle nederlag også.
Ja, det er helt naturligt. Nogle rytter er rigtig gode til det og kommer tilbage i superform, og andre er ikke så gode til det. Så det er virkelig en svær ligning at regne ud, hvordan man bliver en god talentudvikler eller talentspotter, hvordan vi ser dem. Det er lige så meget en følelse af, når du snakker med dem, og du lærer dem bedre at kende, okay, passer de ind her? Vi har altid nogle rytter, vi har haft i 2-3 år, som vi stadig arbejder med. Ja. Og det er ikke, fordi de er dårlige. De skal måske bare have lidt mere tid, og de kræver måske lidt mere uddannelse, det hedder det ikke, men lidt mere tid til at blive den, de nu er, inden de skal ud og rejse og flytte til Spanien og undvære deres mors mad og sådan noget. Og det vejleder vi dem også til. Ja. Nogle gange så lytter de, andre gange så er der altså igen for, at de slet ikke lytter. Ja. Men hvordan, altså, der er jo rigtig mange, de starter jo først med at cykle, når de er ældre. Og dem, der så starter lidt yngre, der må, altså, forstår mig ret, men det er jo ikke en sjov sport på samme måde som fodbold eller boldsport, hvor du også skal have fokus på nogle andre ting. Her skal der arbejdes hårdt. Så jeg kunne forestille mig, at der er rigtig mange, der falder fra os. Er det rigtig formodet? Ja, det gør der. DSU har helt sikkert en statistik for, hvor mange procent det falder i antal fra de junior til de bliver 23 og senior. Og der er så mange tilbud i de unges verden, og de kan nærmest ikke vælge. Men jeg tror, at vi har ikke haft nogen nu, som er stoppet med at cykle, fordi at de vil lave noget andet. Så det er jo også en kunst at finde dem, som vil det 100%. Det lyder også som en kliché, men altså, man kan hurtigt mærke, om rytterne vil det her, eller om de hellere vil gå i skole og drikke fredagsøl. Ja. Ja, fordi man skal committe sig til det, hvis man skal helt op på det niveau, hvor I er. Ja, altså der er jo ikke andet. Man sover og spiser og træner, og så har man måske en skole, man passer under Team Danmark, eller også så går man med aviser, eller et eller andet fritidsarbejde. Altså der er næsten ingen af vores, der er fuldtidscykelryttere. Og det er egentlig også noget, vi går lidt væk fra, fordi vi synes, det er meget sundt for dem, at de også har noget andet at tænke på. Man kan hurtigt blive sin egen værste fjende, hvis man bare sidder og læser resultater fra weekenden. Og det gør man som cykelrytter, fordi det er det eneste, man tænker på. Så har du ikke noget at lave mandag morgen, så tænker du på, at du kun blev nummer 17 i går, hvor du skulle have vundet for måske at få en ny kontrakt. Ja. Altså umiddelbart, når man taler talentfulde unge cykelrytter, så jeg forbinder det sådan med alderen fra 13 til 19 år, eller deromkring i hvert fald. Hvor der sker alt muligt andet. Der er jo rigtig mange, de sidder og spiller CSGO, eller sådan nogle ting her, som umiddelbart er lettere, end at skulle ud og bruge en masse energi efter gymnasie eller folkeskole ude på cyklen. Betyder det, at det er nogle særlige typer, som kommer langt inden for det her? Det er i hvert fald nogle typer, som er målrettet. Ja. Og hvis jeg havde en stor virksomhed, så ville jeg ansætte dem alle sammen bagefter, fordi jeg vil være 100% sikker på, hvad jeg fik. Ja. Og det gør man med de her drenge. Altså, man skal ikke være i tvivl om, at er der nogen, der vil vinde, så er det dem. Er der nogen, der vil det, er der nogen, der går op i det, så er det dem. Ja. Og det kan man mærke fra første gang, man møder dem. Dem, som er lidt laissez-faire og sådan lidt, det går nok, jamen, de kører ind på banen. Så, ja, okay. Hvorfor siger du det? Er det noget andet? Nå, men det regner ikke derinde. Nej, på den måde. Og det er lidt kortere, det gør ikke ondt i så lang tid, man er ikke helt så udmattet. Man kører som regel friske løb. En gut som Rasmus Lund, han er et godt eksempel. Han er måske Danmarks største sprinterslænder, og den hurtigste, der er. Men okay. Han kan sgu bedst lige at køre 2 timer, eller køre rundt ind i tørvejr. Ja. Ja, det kan jeg jo i og for sig godt forstå. Men, ja. Og hvis man så kan blive verdensmester og olympisk mester, jamen, så er det jo måske godt. Så er det okay, ja. Et eksempel på en, som mistede gnisten, Christian, det var Anton Charmi fra jeres hold, som han er jo nykåret U23 EM-sølvvinder. Han mistede lysten, virkede det til, og så startede han op igen et par år senere, og så fik resultater med det samme mere eller mindre, og så hentede I ham ind. Hvad tror du, det var, der ligesom slukkede hans motivation, og hvad gjorde så, at han alligevel startede op igen? Og hvorfor kan han køre så stærkt, når han har holdt pause? Det er, fordi han er et stort talent. Ja, ja, det må han være. Og hvorfor er han det? Jamen, han har poweren, samtidig med, at han har hovedet. Det er en god cykelrytter. Men er der en ting, der spiller ind her, så er det menneskelige. Især på Anton. Og det er måske der, hvor vi kan gøre en forskel. Nogle bebrejder mig nogle gange for at være lidt for gode venner med rytterne, men jeg kan også læse dem. Det er meget nemmere for mig. De er transparente over for mig. Jeg kan se på dem, når de har det godt eller dårligt. Ja. Det har ikke noget med genetik at gøre, og det har ikke noget med træning at gøre. Det har noget med deres psyke at gøre, hvordan de har det med sig selv. Og det tror jeg er en stor del af det, Anton han har opnået, er, at han er glad ved at køre på cykel. Altså vi skal helst synes, det er sjovt, når vi skal køre 5 timer i regnvejr. Og han er top seriøs.
Jeg bruger 3 timer om ugen på at læse hans filer og beskrivelser af træninger. De er lange, og de er detaljerede, men det gør det meget nemmere for mig, for eksempel, at vejlede en rytter, som er fuldstændig transparent om hans følelser, hans nuværende niveau, hans form, hans tilgang til den træning, jeg synes, han skal gøre. Ja. Han er responderende på det. Er det godt? Er det dårligt? Hvad vil du helst? Vi startede allerede 3 måneder før Tour de l'Avenir, og lagde et program decideret til Tour de l'Avenir. Ja, som så blev aflyst. Ja, men det gør ham ikke til en dårlig cykelrytter. Nej, og formen kunne han godt bruge til noget alligevel jo. Og han skal nok blive professionel. Ja. Så den her snak med rytterne om, at det har måske været det svært over for en rytter som Anton, og Nikolaj Brygner, eller hvem det ellers er, som gerne vil være professionel næste år. Ja. Det er rigtig svært at køre sig til en professionel kontrakt til næste år. Ja. Men alligevel, så skal profolkene bruge nogle nye rytter. Der er altid nogle nye talenter. Så Frederik Vandal, han er for eksempel kommet til bord af hans skrue, uden at lave et eneste resultat. Ja. Hvordan kan det lade sig gøre? Ja, men cykelsport er jo meget kontakt, og det er agenter, og det er vedholdenhed for folk, som går op i det her. Altså, Jumbo Visma tager folk hos os, og nu også bruger hans skrue, og vi får 7 mand til Uno X. Og altså, når de leder efter talent nu, jamen så på side 1 står der måske Team Koldkvik Danmark, i stedet for side 5. Ja. Det er selvfølgelig en stor fordel for os, når vi lever af at lave talenter, men det viser også, at det arbejde, vi laver, det fungerer. Og så gør det også, at de ryttere, som er første eller anden års senior, de gerne vil køre der. Er man blevet bedre til at se ud over resultaterne? Nu sagde du selv, at han havde ikke lavet et resultat. Er man blevet bedre til at kunne se, at et cykelhold har brug for mange ting, ikke kun dem, der vinder? Ja, men man skal ikke tage fejl. Frederik er også en vinder. Ja. Kæmpe vinder, og var den rytter, der vandt flest junior-DM på 1 år, og altså kæmpe talent. Men ja, man kigger også ud over resultaterne. Og de spørger også, hvordan er ham her? Ja. Med alle de parametre, vi har snakket om. Ja. Hvordan er han socialt? Der er han rigtig god. Hvordan er han på cyklen? Der er han rigtig god. Hvordan er han? Jamen, han er både let og hurtig. Okay. Det kan de fleste cykelhold godt lide. Så kan han måske komme med op over nogle stigninger og vinde nogle spurter samtidig med. Og alle sådan nogle ting, det er noget, der spiller ind. Men først og fremmest, så det, der giver Frederik chancen, det er jo, at de kigger vores vej. Ja. Fordi var Team Koldkvik bare et lille bitte hold i Skive, som ingen anede, hvem var, jamen, så var de ikke kommet nogen steder. Men hvorfor, altså, jeg kan jo mærke og se på dig, Christian, du er jo stolt af det, at de kommer derop. Hvis nu du var træner på et fodboldhold, så ville du være rigtig træt af det, fordi så manglede du nogle spillere, når I skulle ud og spille kamp. Hvorfor er det et mål for jer, at I kan sende ryttere videre? Ja, nogle gange er jeg da også træt af det. Ja. Jeg vil da gerne køre med det samme hold hver år, men vi lever af at lave talenter. Og hvor skal talenterne være? Jamen, de skal jo være på øverste niveau. Ja. Så er de jo ikke talenter, og det er jo det, de kommer over til os for. Vi kunne jo bare skaffe 20 millioner til lønninger, og så kørte de hos os resten af deres liv. Ja. Men så mange penge har vi ikke. At der så ikke er nogen transferpenge, det er sådan noget helt andet, det kan jeg godt bruge. Fordi så begynder det at blive sjovt. Men det er der ikke, og det er ikke fodbold, det er passioneret sport. Ja. Det er virkelig noget, hvor folk de giver deres venstre arm, eller højre, eller hvad de spiller med, til at komme videre. Ja. Så. Og der ligger måske også noget skulderklap, og måske endda ligefrem noget PR-værdi i at kunne sende nogen videre fra jeres hold til et større hold. Det er kæmpe PR-værdi. Sådan en pressemeddelelse mandag efter DM, med hvis ikke verdens største cykelhold, så i hvert fald i top 5. En 19-årig gut fra, han bor så i Sverige, men fra Sjælland, som kører i Skive, har kørt 5-6 starter for os. Han er allerede på World Tour-niveau. Det er kæmpe skulderklapper. Det er også det, der gør, at vi står op hver dag og gerne vil arbejde med talenterne. Altså, vi er da trætte af Anton, han skiftede til Uno X, fordi han kunne vinde 100 løb for os. Men vi ved også godt, hvad vej det går. Ja. Og Gummi, min gamle sportsdirektør, han sidder over på den anden side og hugger alle vores talenter, fordi han ved ikke hvor han skal kigge. Ja. Og de har pengene til at betale dem løn, og de har et profhold, så hvorfor skulle de ikke skifte dertil? Om han så skulle være blevet her et halvt år, eller taget på Uno X et halvt år, det giver måske det samme. Nu er jeg, vi snakker om Anton nu, som skifter til Uno X. Ja. Og jeg har slet ikke snakket med ham endnu, om han skifter træner eller kontaktpersoner, fordi det er jo sådan i cykelsport, du kan jo sagtens køre på et andet hold, og så stadigvæk have en god coach eller en træner et andet sted. Ja, cykelholdet er bare interesseret i, at du bliver så god som muligt. Ja. For eksempel Mads Pedersen og Michael Valgren har jo Andreas Stensen, min gamle holdkammerat, som træner. Ingen ved det nærmest. Nej, jeg vidste ikke. Nej.
Han er ikke sportsdirektør. Hvor ender han hen? Hvor god bliver han? Ja, men altså Bjarne Riis sagde jo, at han var ny Contador, så stoppede Anton ugen efter. Så det gør jeg ikke. Jeg gør ikke det samme. Jeg siger bare, at Anton han er virkelig god til mange ting, men han skal drives på den rigtige måde, og han skal vejledes, måske ikke så meget, fordi han går selv meget op i det, men han skal føle, at han er tryg, og han skal føle, at han hører hjemme, og han bliver værdsat. Han har ikke brug for det pres der. Der er rigeligt at pres i vores verden. Ja. Hver weekend er fyldt med pres, ikke mindst for en selv. Ja. Og han er lige så ambitiøs som alle os andre. Ja. Og nogen kan tage meget pres. Jeg var bedst, når jeg fik at vide, nu har der ikke nogen kontrakt, Christian. Nå, for satan, så må jeg jo til at vinde noget cykelløb. Ja. Det var det pres, jeg godt kunne køre under. Ja. Hvor måske andre, de vil sige, det kan jeg ikke. Ja. Jamen, hvis nu han er den nye Christian Moberg, så er han så er der en vis pres, men alligevel ikke. Nej, det håber jeg ikke. Han kommer meget længere. Godt. Ja, han kommer meget længere. Ja, spændende. Men han er jo etabløbsrytter. Han hører helt sikkert til på World Touren. Ja. Men han skal have et par år. Nu har han skrevet en 3-årig kontrakt, så det passer nok meget godt med, at han vender sig til profarten. Ja. Ingen tvivl om hans talent. Det kan vi ikke. Hvis vi nu har et 16-årigt cykeltalent, hvordan ser vedkommendes... der er nok forskel på piger og drenge jo, men hvordan... Hvis vi tager en dreng... Ja, lad os tage en dreng på 16 år. Hvordan ser træningsugen ud så? Ja, men det er egentlig sådan, at de danske juniorer har været de verdens bedste i mange år, fordi de træner virkelig meget. Jeg tror egentlig, man prøver at få dem til at træne lidt mindre, og det gør vi i hvert fald. Men en 16-årig, du er ikke særlig gammel i cykelsporten. Man er slet ikke udviklet, at de kører tirsdag, torsdag i klubben, og så ruller de en tur mandag, fredag, hvis de har tid til det. Og så kører de cykelløb hele tiden, når de er der. Ja. Så som 16-årig handler det handler lige så meget om at synes, det er sjovt stadigvæk. Ja. Fjerne alle presser for dem. Der, som vi har snakket om, der er så meget andet at lave. Ja. Og hvis vi allerede presser dem, for de er 16, der er lang tid til de er 19 og kommer op til os. Ja, det kan man godt nå at brænde ud mange gange. Ja, og det lyder hårdt, men vi plejer altid at sige til dem, når de kommer ind hos os det første år, at alle de resultater, de har lavet, dem kan de godt glemme. Nu starter de forfra. Ja. Hvis ikke de har vundet noget som senior, så har de ikke vundet noget. Nej. Og det er en hård mentalitet, det er en hård sport, så man skal være klar på at arbejde benhårdt fra det første år som senior. Derfor så prøver vi egentlig også at trappe dem en lille smule ned inden. Vi har altid 2 juniorer med, skal være 2 års junior. Okay. Så vi har mulighed for at se dem an på vores træningslejr. Ja. Men vi er på træningslejr i 14 dage, og de 2 gæster, som vi kalder dem, de er med i en uge. Ja. Så får de lov til at bo med vores ryttere. De får massage, de får tøj, de får alt, ligesom hvis de var ryttere. Ja. Og så bliver de sendt hjem efter en uge, fordi vi ved udmærket godt, at det er hårdt. De er ikke kontirytter endnu. Nej. Og det er ikke sikkert, at de bliver det. Men nu har vi vist dem, hvordan det fungerer. Ja. Og det har vist med Frederik Vandal og William Blume, at det var mega godt for os. Jeg boede faktisk på værelse med William Blume, da han var junior. Ja. Og altså, han sad jo bare som en lille flue over på væggen og slugte det hele i sig. Altså det gør det så meget nemmere for os, når vi så begynder at snakke med dem til efteråret. Det er klart, laver de ikke nogen resultater, og de bliver rigtig dårlige, jamen så tager vi en snak med dem. Hvorfor gør de det? Ja. Hvad er det, der spiller ind? Hvorfor er I så gode på vores træningslejr? Altså, de kunne nemt køre for mig. Ja. Ikke? Men så lavede de alligevel ikke så mange resultater, så hvorfor gør de ikke det? Og så beviser det bare, at det er rigtigt for os ikke at have dem med i 14 dage, fordi at de måske er i endnu bedre form, når vi inviterer dem, fordi de gerne vil vise, at de er gode, når de skal køre cykelløb. Ja. Og så lærer vi dem selvfølgelig meget bedre at kende, og det er nemmere for os at drive dem ind på holdet det første år. Så de er nærmest en del af holdet, inden de kommer på holdet. Ikke dermed sagt, at hvis du er med på træningslejren, så er du garanteret en kontrakt. Sådan fungerer det ikke. Man skal stadig vinde en masse cykelløb. Men det er måske også et tegn på, at der er stor forskel på at ligge og køre mod dig, en mod en, og så skulle ind i et stort felt og køre cykelløb. Ja. At det er 2 forskellige ting også. Ja, kæmpe forskel. Altså, det er jo der rytteren, den taktiske og tekniske gode rytter, han kommer ind i billedet. Vi ved, de kører stærkt. De 2, vi har taget med på træningslejr, vi ved udmærket, hvor mange watt de kører på Sjörensen. Ja. Så når vi kører vores klassiske test på træningslejren, så er vi slet ikke interesseret i, hvad junior de kører overhovedet. Nej. Vi er interesseret i at lære dem, hvordan vi gør det, og hvor godt kammeratskab vi har. Og at kan de ikke indgå i det her kammeratskab, jamen så har de ikke en plads på vores hold, lige meget hvor gode de er. Nej. Så vi har faktisk nogle top rytter, som vi vælger fra, fordi de ikke passer ind. Ja, det er lidt ligesom ude på en arbejdsplads, lyder det som om, hvor det skal fungere som en enhed, det hele. Ja, altså vi vil hellere have en, der passer ind, end en, der bare kører stærkt, der slet ikke passer ind. Ja. Vi skal nok lære dem at køre stærkt. Ja, du er så lige inde på nogle flere elementer her, Christian. Altså man kan jo sige, der er det rent fysiske, som jo er det indlysende, at man skal have et talent der. Så er der det mentale.
så er der nok noget taktisk, og der er også noget teknisk. Hvis du sådan skal prioritere, jeg ved ikke, om der er mere end det, men hvis du skal prioritere de 4, og du skal ud og have fat i et talent, hvad vil du så helst have, man er god til af de 4? Fysisk, mentalt, taktisk, teknisk? Jeg vil helst taktisk og teknisk. Det er det, som jeg ser. Seriøst? Ja. Jeg kan altid lære dem at køre stærkt. Ja. Jeg kan lære dem alle sammen at træne. Hvis jeg er god til det, jeg gør nu... Jeg troede, det var lige omvendt, altså, at du vil have de 2 andre ting. Ja. Det tror jeg egentlig, de fleste tror. Så derfor så får vi også rigtig mange mails med wattfiler og test. Ja. Hvilket også er fint nok. Men hvis han nu kun kører 1 gang om ugen, så gør det jo ikke. Altså, og han bliver sat hver weekend. Ja. Så lad os... Vi har også nogen, som ikke er særlig gode teknisk og taktisk, og det kan man selvfølgelig også arbejde med. Vi har også nogen, som bare er mega stærke. Ja. Men jeg kan godt lide folk, som er mindre stærke, men cykler med hovedet. Ja. Vi skal nok lære dem at køre stærkt. De kommer ind på Danmarks bedste cykelhold. De får en hel masse gode holdkammerater, som hæver deres niveau. Ja. De kommer til at træne mere. De kommer til at træne måske lidt anderledes. Måske beholder de bare den træner, de har, og så tager vi en snak med ham om, hvordan de skal udvikle den her rytter. Men det er vanvittigt svært at lære folk taktik og teknik. Ja. Det er virkelig svært. Okay. Det kan du arbejde på i flere år, uden det lykkes. Ja. Skal vi finde et eksempel. Johan Prise Partersen. Ja. Skiftede til 200X fra vores hold, Cool Quick, til 1. august. Europamester enkeltstart for 23. Rigtig dygtig enkeltstart. Han kører 550 watt i en time, altså det er fuldstændig absurd, men er der 5 sving i træk, jamen så er han væk. Eller en dyb vandpyt. Eller et eller andet. Ja. Altså, der kommer altid noget i vejen for Johan. Ja, okay. Så det kan være, han kan lære det, trods alt. Helt sikkert. Ja. Selvfølgelig kan han det. Han bliver også bedre. Han skal ud og køre nogle flere hårde landevejsløb, så bliver han også meget bedre til det. Ja. Der er jo ikke sådan sagt, at fordi jeg hellere vil have en, der er god teknisk taktisk, at man så ikke kan lære de 2 ting, for det kan man stadigvæk. Ja. Og det er måske derfor, hvor at vi bruger mest tid indløb. Det er det taktiske oplæg, hvis vores rytter ikke er knivskarp på det. Hvem er den bedste taktisk i hele Danmark af vores nuværende rytter? Hvem tror du er bedst der? Ja, der er ikke så mange gode taktiske ryttere tilbage. Det er der ikke. De stoppede med dig, ja. Christian. det er faktisk et problem. Jeg vil rigtig gerne have en god vejkaptajn på vores hold. Ja. Jeg har lidt Nikolaj Brygner, som har et godt hoved. Heller ikke vanvittigt stærk, men han har altså vundet rigtig mange store cykelløb. Han mangler bare lige at lære fra sig, som er det næste. Ja. Så mange af dem, vi har nu, de er stærke. Ja. De er ikke så taktisk og teknisk gode. Kører I også med headset på jeres niveau? Spørger jeg dumt og totalt uvidende. Kører I altid med headset? Kun i Danmark rundt. Okay, ja, så derfor er det faktisk vigtigt at have de her rytter også. Det er meget vigtigt, og det er faktisk rigtig svært for os og for det første at regne ud, hvordan cykelløbet skal køres, inden det overhovedet er kørt. Ja. Fordi at nogle gange kan jeg sætte 10 scenarier op, men så bliver det ikke et af de 10. Så skal vores rytter selv gardere, for det selvfølgelig kan de altid kalde på bilen. Ja. Og vi gør selvfølgelig, hvad vi kan. Men i Danmark rundt har jeg fået fjernsyn og samtaleanlæg, så der kan jeg virkelig få lov at spille Ludo. Altså. Ja. Og der er det meget nemmere under Danmark rundt at kontrollere dem. Jeppe Pallesen og Axel Bæk Scott Hansen, som var vores 2 trækdyr, og Danmark rundt har aldrig nogensinde kørt på så højt et niveau før, har aldrig nogensinde skulle føre et felt. Vi havde førertrøjen på vej til Frederiksberg. Ja. De kørte med 55 i timen de første 2 timer. Ja. Hvor jeg gang på gang sagde til dem, rolig. Ja. Også. Ja. Fordi de tænker bare, nu skal han bare hen over nakken, men de skal trods alt holde i 1.500 km også. Ja. Så det er nemmere for at være sportsdirektør, når der både er fjernsyn og samtaleanlæg, hvis det er, at man har lidt problemer med det taktiske. Ja. Der er vi så Frederik Rodenberg, som er knivskarp, både teknisk og taktisk. Han er også hurtig. Han er vanvittigt hurtig. Og som regel, så skal man have lidt hurtighed for at være rigtig god teknisk. Ja. Og når du er rigtig hurtig, så har du dine problemer med at sidde med i de hårde løb, så der bliver du også nødt til at være sådan okay taktisk, for at stadig kan spille en rolle i alle løb i Danmark. Ja. Man ser jo tit, uden overhovedet at skulle hænge nogen ud, jo, men at for eksempel en Magnus Kort, han sidder tit lidt langt tilbage i feltet, selv i decimerede grupper, hvor han egentlig har hurtigheden til at skulle køre med om sejren. At han måske ikke bryder sig så meget om, eller har teknikken, jeg ved slet ikke, hvad der spiller ind der, men han sidder ikke så langt fremme i feltet. Nej, han er ikke så meget for de her positionskampe. Nej. Og det ser ikke så vildt ud på fjernsyn, men det er vanvittigt. Altså det er... Ja, det kunne jeg forestille mig.
Har du lavet puls, når du starter, så er du helt sikker på, at du ikke har det, når du er færdig, fordi det er, ja, vi kalder den nærdødsoplevelse. Det er det jo nogle gange på nedkørslerne, men det er det jo ikke i massespurterne, men man skal være bygget noget helt specielt, og dengang vi kørte med Magnus på Guld, jamen, vi kørte lange lead-outs, vi kørte langt ude for at holde ham fri. Hvad der ikke bliver råbt og skrædet på sådan en tog der, og folk de er jo helt op og støde. Altså der skal man være lavet noget specielt, og for hver gang man får en tur i asfalten, fordi det gjorde vi jo alle sammen i ny og næ, jamen så får man lige et hak i turen. Ikke? Det er ikke så sjovt. Nej, og så skal du køre Flandern rundt, hvor du skal gøre det i 280 km, og det er måske lige 10% værre end andre løb. Ja. Så det er lettere at sidde i sofaen, og synes, man skal sidde langt fremme hele tiden? Ja, jeg synes heller ikke, nu sidder jeg også i sofaen og ser Tour de France, jeg synes ikke, det ser særlig vildt ud, men lad os nu se på rytterne, når de kommer ind, altså de har rødsprængte øjne, og de er træt lige meget om folk, de synes, de kører langsomt eller ej. Altså det er stressende, det er virkelig stressende, og det er jo så også der, at talentet ved rytterne, de kommer, ikke? Magnus Kort er jo et indlysende talent, vanvittigt hurtigt, rigtig mange watt, og responderer rigtig godt, og restituerer godt, og er seriøs. Men Magnus, han vinder ikke nogen cykelløb, hvis han sidder bagerst. Nej. Så der har du igen det taktiske og det tekniske, som er en stor spiller i den. Så derfor så vil jeg hellere have en, der er god teknisk og taktisk. Hvem er det bedste cykeltalent, som du har cyklet med? Jamen, jeg har jo efterhånden cyklet med en del. Ja, jamen det er også et svært spørgsmål, men altså, hvis du sådan kigger på rent talentmæssigt, måske ikke nødvendigvis resultater, men hvem har sådan cykelfagligt, kan man sige, haft det største talent? Altså nu hænger der en trøje bagved dig, det kan de andre jo ikke se, men ja, det gør der den ad, men flot. En VM-trøje med et ur på midten og noget Kohlekvik-logoer. Det er Mads Wirtz fra Richmond, som er det tætteste, vi kommer på et komplet talent. Ja. Der var lidt med cyklen de første par år, men det fik vi ordnet. Han er god teknisk, god taktisk. Han er god til at starte. Han er god til at køre opad, når han gider. Ja. Han er god til at træne. Han er god til at være seriøs, når det gælder. Ja. Og det er jo næsten alle de parametre, vi har. Ja. Så har vi en lille smule med cyklen, som han er blevet meget bedre til. For mange nederlag, for mange nedture, for meget modstand, det gjorde, han blev usikker på sig selv, og ikke troede, han var god nok. Ja. Men han var god, og han troede på sig selv, så var han verdens bedste. Ja. Så han er et komplet talent. Jonas Vingegaard er et komplet talent. Okay, og hele vejen rundt også. Ja. Han styrte lidt en gang imellem, men det gør vi alle sammen. Han var lidt uheldig. Men altså hans genetik er jo helt unik. Og første gang han var nede ved Jumbo og blev testet, der var de jo nærmest i chok. Og han sætter de her Colorados tider. Han mangler lige det sidste. Ja, altså det er udviklingen, der kommer, når du skal være professionel. Som vi snakker så meget om talentudvikling, hvornår skal de videre, hvor skal de hen. Han har trods alt vundet en etape i Polen rundt, han er blevet 8 samlet allerede i år. Ja. Han ligger der, hvor det virkelig er sjovt. Han kører måske på verdens bedste cykelhold lige nu, som er en stor bed i sig selv, fordi at, nu skal han køre Vuelta i Spanien. Han skal nok også køre VM, tror du ikke det? Jo, helt sikkert. Ja. Helt sikkert. Men han er også tæt på at være et komplet talent i hans hoved og i hans ben. Ja. Der mangler altid lidt. Men det er jo det sjove ved cyklen. Du kan være 61, du kan være 2 meter, du kan være mega god teknisk, du kan være mega god taktisk, du kan være mega stærk. Ja. Men alligevel så lad os prøve at nævne ham, der har det hele. Altså det er måske Lance Armstrong. Ja. Ja. Og så kan vi måske ikke komme på flere. Nej. Fordi ikke engang Peter Sagan, han har det hele. Nej. Og have andet talent, ja, det er han. Ja. Fordi hvis du gør ligesom Peter Sagan, så bliver du rigtig dårlig. Ja. Så han har jo et eller andet talent. Han behøver ikke træne så meget som... Nej, han er sådan lidt lazy. Kører lidt med nogle biler og nogle flyver. Ja. Men han må jo have noget taktisk flair på en eller anden måde, siden han kan vinde den grønne trøje år efter år, uden at være den hurtigste. Han var mega stærk, men altså, de etaper, jeg har set i år, der synes jeg ikke, han ser vildt skarp ud. Men er du vanvittig, han er god teknisk og taktisk. Ja. Han kan jo ikke engang slå Michael Mørkøv længere. Altså. Nej, det kan han jo ikke. Nej. Så der mangler noget power, men han kompenserer så nogle af de andre steder. Ja. Han bliver også lidt ældre. Kører udbrud de dage, hvor de andre sprintere bare gerne vil spare på kræfterne. Han satser, han kører cykelløb på sin måde, i stedet for at prøve at regne det hele ud. Mads Pedersen er måske også et komplet talent. Han kan slet ikke køre op af, men det kan man jo lære. Han er verdensmester. Så. Ja, det er okay. Ja, men altså, der mangler også nogle ting, som man stille og roligt lærer, når man bliver ældre. Ja.
Vi siger jo heller ikke, at på Team Qualific lærer vi dem det hele på en gang, og det har vi jo aldrig gjort. Nej. Men vi prøver at skabe den cykelrytter, vi gerne vil have. Ja. Og så er det jo klart, at når World Tour'erne får dem, jamen, så er det jo nærmest, som jeg sagde før, at så starter du fra 0, når du bliver senior, jamen, så starter du på 0 igen. Ja. Og så kommer de jo med de ting, de har. De har jo et meget større råderum over test, udstyr og wattfiler og ikke mindst penge. Ja, det er jo det. Som udvikler. Ja. Også udvikler. Ja. Vi skal jo bruge nogle penge for at udvikle rytter. Ja. Så. Du var lige inde på det før, Christian, det her med alderen, med Peter Sagan. Os andre, som ikke har alderen med, skal man sige, jeg er selv 40 år, og rigtig mange, de starter i 30'erne, ikke? Der skal ikke grines der. Jeg nærmer mig også 40. Ja, det er grimt. Nej, men rigtig mange, de starter jo først deromkring, hvor man får børn og sådan noget. Altså, det er jo det, der er jo mange motionister, der gør, ikke? Og så får glæden ved cyklingen. Kan et talent også skinne igennem der? Altså, nu snakker vi ikke om kontrakter og alt muligt, men kan man også mærke, at man har forskellige talenter, når man starter sent? Ja, det synes jeg tit, jeg oplever. Ja. Det, især folk, der bliver skadet for fodbold eller for andre sportsgrene. Ja. Sportsfolk. Ja. Smid dem op på en karavanramme, altså der går et halvt år, så kører de stærkt. Ja. Det gør de, og det er lige så meget mentaliteten. Men også, at hvis man bare har lidt flere for at sidde på en cykel, jamen, så skal der faktisk ikke så mange uger til, før man virkelig begynder at mærke fremskridt. Og så kan man jo egentlig blive en habil cykelmotionist. Tror du også, det, altså, er der, nu siger du, at man kommer fra andre sportsgrene, det gjorde jeg jo også. Er der noget med, at man godt kan lide, at ting måske gør ondt, og man kan godt lide at svede? Er det vigtigt på det niveau? Ja, det tror jeg. Nu er jeg også selv pensioneret cykelrytter, men jeg cykler jo stadig en masse. Ja. Og jeg gør det egentlig ikke for at lide eller køre stærkt. Jeg gør det selvfølgelig, fordi jeg godt kan lide at cykle, og så en gang imellem, så kan jeg jo faktisk godt lide at køre op ad en bakke, alt hvad jeg kan alligevel. Ja. Det har jo et eller andet, en hel masse op i hjernen. Ja. Med alt det her udskilling af endorfiner, og hvad man nu ellers får. Altså. Ja. Så det tror jeg da helt sikkert, det håber jeg aldrig, vi taber. Hverken du eller jeg. Ej. Fordi så vil det måske være lidt kedeligt. Også lidt konkurrencegen. Det bruger jeg på Swift, for eksempel. Kører lidt konkurrence. Ja. Så jeg stadig bruger konkurrence, men altså, jeg gør det bare for sjov. Ja. Men folk, altså, jeg siger jo også til folk, jeg cykler bare for at have det sjovt nu, men det er også sjovt at lide en gang imellem. Ja. Men cykelrytter skal jo kunne lide hele tiden. Ja. Ikke? Jo. Så. Altså, det er forskellen også. Ja, og som du sagde før, at man kan jo vælge at spille Counter-Strike og tjene 100 millioner om året. Og det, men det koster også noget. Ja. Og der snakker vi også en masse cykler, og der er også en masse træning. Ja. Men som sportsmand eller som cykelrytter, så skal du... Jeg tænkte faktisk ikke så meget over, om jeg led eller ej, da jeg trænede, eller da jeg var cykelrytter. Måske i sidste, på sådan 10-dages etapeløb, kom jeg op og begyndte at være lidt træt af at lide, fordi det var så mange bjerge. Og jeg er god til at køre bjerge, så var det måske lidt hårdt, men alligevel så var det sgu meget fedt, når vi var færdige. Ja. Så jeg tror, det er en del af det. Ja. Du er opvokset med smerten på en eller anden måde. Ja. Vi snakker altid om smerten, og hvor hårdt det er og sådan noget. Jeg tror, det er lige så meget hjernen, der spiller ind. Det er lige så meget det her med, at det er langt løbet, og det er 5 timer, og det er 6 timer, og det regner, og alle de her ting. Ja, for det er sjovt nok. Jeg synes næsten lige meget, hvilken tur man er ude på, så er der jo altid tidspunkter, hvor man tænker, at det gør ondt. Lige meget, man tager en rulletur. Fordi så er vi nok lidt slemme til at køre lidt stærkt alligevel op ad en bakke eller et eller andet. Og så gør det jo ondt, og det er jo egentlig ikke det, kroppen eller hovedet umiddelbart har lyst til, men alligevel søger man det. Og det skal man måske kunne i en eller anden grad, også for at være et talent og komme videre fra det stadie. Der er ingen tvivl om, at man skal kunne presse sig selv under en træning. Og det gør motionister også. Så det er meget naturligt, at når vi rammer et modvindstykke, jamen så vi hader modvinden. Men det gør vi egentlig ikke alligevel. Men vi kan godt lide at sige det, fordi vi kan jo bare sætte farten ned. Ja. Men vi trykker alligevel til i pedalerne. Ja. Så hvor meget hader vi modvinden? Måske ikke så meget, jeg hader bakker, er der nogen, der siger. Jamen, så kan du køre langsomt op, men de vil stadigvæk gerne køre hurtigt op. Ja. Og hvis de kører sammen med nogle andre, jamen, så vil de også gerne komme først op. Ja. Så man hader det måske ikke. Men hader det bringer måske også en til, at man har lyst til at køre hurtigere. Man skal måske også bare lade være med at sige, at man hader tingene. Og så, ja, jeg elsker det jo. Altså, jeg synes, det er fedt at køre op af. Jeg synes også, det er fedt at køre modvind. Jeg kunne selvfølgelig godt være træt af, hvis jeg skulle til min svigerindes fødselsdag i Holstebro, at der så var vestenvind. Det kunne selvfølgelig godt være lidt træls. Så er der modvind hele vejen for Aarhus af, men sådan er det jo. Ja. Man kommer over det, dagen går over, og man bliver også tør, hvis det har regnet på et eller andet tidspunkt. Efter DM i Hammel fik jeg også noget tørt tøj på, selvom det regnede og var 8 grader hele dagen, og min blå læber, de forsvandt efter et par timer. Så
Ja. Man skal nok komme sig. Kroppen reparerer bare sig selv og bliver bedre til næste dag. Ja. Hvis du nu har... den her podcast, den er jo først og fremmest for motionister, Christian, og rigtig mange, der sidder og lytter med derude, de ligesom mig, ganske almindelige mennesker, som godt kan lide at cykle. Hvis du nu fik en af os i hænderne, vil du så kunne få alle os, hvis vi nu ser bort fra alder og så videre, vil du kunne arbejde med os, så vi kunne vinde et motionsløb? Altså, uanset talentet, eller skal der være talent til stede? Her snakker vi jo spørgsmål om tid. Ja. Det er jo meget hypotetisk spørgsmål, ikke? Ja. Men det er jo meget sjovt at lege med det der. Hvor meget tid har jeg at gøre med? Har du kun en time om dagen til at vinde et motionsløb på 200 km? Nej, selvfølgelig ikke. Kan man komme langt med en time om dagen? Ja. Man kan komme rigtig langt med 2 timer om dagen. Hvis jeg får en stor rytter, eller en god rytter i hænderne, så lover jeg jo heller ikke, at han vinder DM, Danmark rundt, eller Tour de France. Nej. Jeg lover, at han bliver bedre. Om det er så noget, man kan love, det er det ikke, fordi det er jo både mig og ham, der skal spille ind der. Ja. Så jeg kan jo ikke love nogen, at de vinder noget. Men du snakker meget tidsfaktoren her, ikke? Det er jo meget sjovt, fordi der snakker du ikke, hvis det er virkelig talentfuldt cykelrytter. Du snakker, hvis jeg har tid til at arbejde med vedkommende. Ja. Er det det vigtigste? Det er fordi, det vigtigste er at have en tid til at arbejde i. Hvis du kun har en time om dagen, fordi du har et arbejde, der koster 10 timer, og du har børn, jamen så kan jeg hurtigt regne ud, hvor god du kan blive. Ja. Og det er måske ikke så godt, at du kan vinde... jeg ved ikke, hvad for motionsløb du gerne vil vinde. Nej, men lad os sige Grejsdagsløbet. Ja. Jeg tænker, dem, der vinder Grejsdagsløbet, de har trænet mere end en time om dagen, så det kræver tid. Ja. Og hvis ikke du har tiden til at opnå de mål, du gerne vil have, jamen, så kan du have nok så mange mål. Så lad os sætte mål efter den tid, du har. Ja. Jeg tror også, vi vendte også meget i den podcast, vi havde tidligere om træning. Man kan bruge den tid, man har, ikke den, man ikke har. Ja. Præcis. Lad os så sige, okay, jeg har fået et år fri, jeg har sgu vundet i lotto, eller jeg har investeret i Uber, ligesom Lance Armstrong. Så jeg ved ikke, hvad jeg skal lave. Jeg har købt mig en jagt, den gider jeg ikke sejle i. Jeg vil gerne vinde Grejsdagsløbet. Fedt. Ja. Så har jeg evig tid. Ja. Så kan jeg simpelthen vælge at sige, du skal køre 3 timer den her dag, 4 timer den her dag. Jeg ved præcis, hvor langt Grejsdagsløbet er, hvor mange højdemeter det er, hvor mange TSS skal du score. Det vil sige, hvor meget forberedelse skal vi lave, inden du kommer til det her løb, og hvordan skal vi bygge op og bygge ned og trappe ned. Og der er alle mulige faktorer, som man, hvis jeg nu havde frit, til at ændre på den person, rytter, som jeg skal til at vinde Grejsdagsløbet. Ja. Men det kan jo være, at han bliver nummer 36. Ja. Så det er et meget hypotetisk spørgsmål, men også et godt spørgsmål, fordi det er tit sådan, at folk siger, jeg kunne godt tænke mig at vinde det her motionsløb. Ja. Jamen inden du nogensinde har tænkt over at sige det her, eller foreslå det for din kone eller din træner, har du så overhovedet tænkt over, hvad der skal til? Ja. Har du overhovedet tænkt over, hvor lang tid det egentlig tager? Fordi at det er ikke løb, det her. Det er cykling. Ja. Og det tager bare lang tid. Nogle responderer selvfølgelig hurtigere end andre, og det jeg ser ved motionister er, så snart de begynder at køre specifikt af intervaller, det er, at de bliver rigtig meget bedre på kort tid. Ja. Men skal du også være god på 200 km i Grejsdalen, så skal vi altså ud, hvor vi træner i hvert fald et halvt år. Ikke? Ja. Så der er ikke nogen, altså man kan sige, der er ikke nogen genvej til det her? Nej. For nogle mennesker? Nej. Altså lige meget, hvor talentfuld du er, så skal der lægges timer i det? Ja, det skal der. Og hvor talentfuld skal du være for at vinde Grejsdagsløbet? Jo, så skal du måske cykle 2 timer mindre, hvis du er rigtig talentfuld. Hvis du er meget let, så skal du måske træne lidt mindre, fordi så har du en fordel, fordi der er mange højdemeter. Ja. Så der er selvfølgelig nogle parametre der. Er du meget overvægtig, jamen, så skal vi måske arbejde 2 år med at tage 8 kilo først. Så det er hele tiden et spørgsmål om tidsfaktoren i, hvad vil man gerne på sin cykel. Ja. Også om du gerne vil vinde motionsløb. Og det er præcis det samme, som jeg sagde med Anton. Vi starter 3 måneder inden Tour de l'Avenir med at forberede os. Ja. Det er også et spørgsmål om tid. Og hvad tid skal han køre i hvilke zoner? Hvor lange er vores intervaller? Igen, specifikt på tid. Ja. Hvor lang tid har vi at forberede os i? Hvor lang tid er der til DM? Ja. Og hvor lang tid er der så for DM slutter til Tour de l'Avenir starter? Ja. Hvad skal han lave derimellem? Ja. Det er superkompensation, som er noget af det allersværeste at opnå. Det vil sige lige meget, hvor hårdt du så har arbejdet, og jeg har lovet dig guld og grønne skove, du vinder Tour de l'Avenir. Ja, men så opnår du ikke den superkompensation, du gerne vil have for al din træning, og du responderer måske ikke lige så hurtigt, som du gerne vil. Nej. Og det gør så, at Anton han kommer til Tour de l'Avenir og bliver nummer 40. Ja. Er det så min skyld, eller hans skyld, eller hvis skyld er det? Det er kroppens skyld. Ja, det kan det være. Og kroppens mekanisme, vi kender cirka 2% af kroppens indre
i forhold til træning. Altså, der findes rigtig mange specialister, og der findes så mange gode trænere, og der findes mange eksperter, men vi kender egentlig ikke særlig meget til vores krop. Nej. Og det er meget individuelt. Men det er sjovt nok, du siger det ikke, fordi nu kan man sige, at jeg har jo lavet podcast med Mathias Norsgaard, som sagde, at han var et badekar fyldt med blod. Han havde ekstremt meget blod. Jonas Vingegaard, stort hjerte. Mads Wirtz, stor lungekapacitet. Det er sådan nogle fysiske parametre, som man på en eller anden måde har. Det er alt sammen målbart. Ja, men så er der alt det, som vi ikke kan se. Men Mads Wirtz' store lunger burde kunne køre hurtigt op ad Kidesvejen. De 16 mand, der satte ham under Danmark rundt, da han havde førertrøjen. Ja. Så han havde vundet Danmark rundt, da han havde førertrøjen efter enkeltstarten, fordi han har store lunger. Ja. Men han tager Danmark rundt og bliver nummer 77 samlet, eller sådan noget. Altså, det gør, altså. Ja. Mathias Norsgaard, han har meget blod. Er det godt? Ja, fordi så renser det hele tiden. Hvor mange liter? Hvad vejer en liter? Ja. Er han for tung? Ja. Er han for stor? Kunne han have vundet VM i enkeltstart, hvis han havde været skabt anderledes? Ja, højst sandsynligt. Ja. Er Mikkel Bjerg et monster? Ja, men han har også noget teknisk, taktisk igen, som han skal lære. Ja. Så lige meget hvem du vil prikke ud, så vil der altid være, også om det er en motionist, så vil der altid være et eller andet. Og hvordan forbedrer man så de gode ting? Jamen, de er gode. De er verdens bedste til det, de er gode til. Ja. Så ham, der har rigtig meget blod, det er han rigtig god. Han er rigtig god. Ja. Ham, der har rigtig store lunger, han er også god. Ja. Men lad os nu forbedre alle de ting, som de ikke er så gode til. Fordi de er topniveau på alle de andre. Ja. Så skal du vinde grejsdagsløbet, så skal du måske træne bakker, tæve dig lidt. Ja. Skal du vinde VM i enkeltstart, så skal du måske koncentrere dig om at sidde ordentligt. Ja. Vi er nødt til at være nuanceret, fornemmer jeg. Ja, men hvis vi nu havde svaret, så sad vi nok ikke her. Så var vi til Tour de France og guide alle vores dejlige rytter i stallen. Ikke? Så, lige nøjagtigt. Og alligevel så ser vi højt uddannede trænere. Jakob Fuglsangs tidligere træner, Rune Larsen, som også kommer fra et sted, hvor de er godt oplyst. Ja. Og alligevel så var han kun på World Touren i et år eller to. Og så var han ude igen. Morten Bennekrog lidt sammen. Jeg ved godt, at han ikke gad rejse så meget mere, så han tog til DSU og arbejde igen, og han er stadig god til det. Han er stadig god til det, men han er også meget god til det mentale. Ja. Var det Sunweb, han var på? Ja. Jeg havde ham som landstræner, da jeg var ung. Okay. Han er dygtig, han er virkelig dygtig. Ja. Har aldrig selv kørt NNC-klassen i Danmark. Okay. Så der kan ikke sige, at han har lært det at sidde derude. Han har jo læst sig til det, og selvfølgelig gået op i det her. Det er en stor del af det. Ja. Men de er der ikke mere. Nej. Så hvem er den perfekte træner? Det er ham, som kender dig bedst, og ham, som kan få dig til at præstere, og ikke ham, som alle de andre bruger. Nej. Derfor så ser man det her med, at trænerne har maks 6-12 rytter. Ja. Og så er det jo altid tilladt at skifte, især i cykelsporten. Ikke? Hvis man synes, det ikke fungerer, men så bytter vi. Det gør vi også internt på Kolekrig, hvor vi har 5 sportsdirektører. Kan du ikke med den ene, så rytter over til den anden, og træner og coach. Så. Der er noget, vi lige er nødt til at komme ind omkring, Christian. Jeg kan huske, at vi havde en talentfuld dansk cykelrytter, Mads Christensen, som blev VM-bronzevinder. Jeg mener, han er Mathieu Brechels årgang. Ja. Vanvittigt dygtig. Og så stopper han lige pludselig, og jeg mener, han siger noget i sin tid med, at der var også et forventningspres om, at han skulle ind og han skulle faktisk ind og tage doping dengang. Og derfor, det havde han ikke lyst til. Han kunne ikke komme videre dermed, og så kunne han lige så godt stoppe. Han vendte så tilbage igen senere, så vidt jeg husker. Ja, jeg har kørt med ham også, ja. Han okay. er forræder, ligesom mig. Han er forræder også. Da jeg var lille. Ja. Kæmpe talent. Ja. Det der med, at man kommer ind på et World Tour hold, eller hvad det nu måtte være, og der er en forventning om det her, er det sådan i dag også? Ikke med hensyn til doping, det er der slet ikke. Okay, så det skal man ikke nævner du det for nogle rytter, så skriver de det på Twitter i aften. Altså, det er blevet helt anderledes. Ja. Gudskelov. Ja. De kørte rigtig stærkt, da jeg var første års senior, lad mig sige det sådan. Ja, okay. Der var ikke nogen, der sagde noget. Altså, lige meget, hvad du lavede. Også selvom du kørte rigtig stærkt. Men ja, der er et forventningspres selvfølgelig, det vil der altid være. Også hvis du er et stort talent. Der er også et forventningspres om, at Mads Wirtz har vundet WM-guld i enkeltstart. Der er også et forventningspres om, at han er god. Ja. Det er ikke dem alle sammen, der bliver gode. Nej. Men man forventer også, ikke, at han kommer ind og skal begynde at skyde sig selv i armen med alt muligt. Det hører man slet ikke længere. På unge gutter med. Overhovedet ikke. Ikke jeg ved alt, hvad der sker rundt på omkring på nej, det kan du jo ikke. Men vi har ikke nogen nu, som stopper, fordi de kommer til Italien og skal skrive under på, at lægen har ret. Det eksisterer slet ikke længere. Der er rigtig mange agenter, der er folk, der vil rytterne det bedste.
Og så de her brødrene kar, de er ligesom også ved at være udsluset, ikke? Det er jo ikke sportsdirektøren, der beder dig om at tage doping. Altså, det er jo, hvordan det her hold er sat op, og hvilke kulturen læger, er. Ja, hvad læger er der, og hvad gør de bedste? Hvornår ryger man ind under huden på dem, der har de bedste huden? Ja. Med læger, ikke? Og så bliver man lige pludselig rigtig god. Ja. Så jeg tror egentlig heller ikke, at da Mads Christensen han kom til Quickstep, at der stod nogen og sagde, nu skal du skyde dig i armen. Det tror jeg ikke på. Nej. Og jeg tror, at det var... Man skal være en del af gruppen, og man skal ind, hvor det er rigtig sjovt dengang. Ja. Jeg har altid troet det bedste i cykelsporten, og det bliver jeg nok ved med. Og man bliver jo lige skuffet hver gang, men altså... Jeg tænker ikke, der kommer så mange dopingsager under det her års Tour de France, for eksempel. Nej. Og i 2009 og 10 og 11, det har vi jo hørt, at der var nærmest ikke andet. Nej. Så det er jo en forbedring, og lige meget hvem jeg snakker med, og tidligere rytter og sådan noget, så har jeg ingen opfattelse af, at der er noget som helst i gære på nogen cykelhold i form af doping, tværtimod. Nej, og det er jo, altså kan man sige, fordi det var jo et af mine sidste spørgsmål, det her med, når du engang får børn, Christian, vil du så anbefale dem at dyrke det her cykling og forsøge at blive dygtige talenter? Nej, aldrig nogensinde. Nej. Jo. Altså, jeg ved det ikke. Nu har jeg ikke børn endnu. Men, jeg ville bare synes, det var fedt, hvis de lavede en sport, de godt kunne lide. Om vi så skal ned og træne volleyball hernede på græsplænen, det er fint med mig. Ja. Jeg vil jo stadigvæk komme med min mening om det. Sådan er jeg jo. Ja. Jeg siger jo gerne min ærlige mening. Også som volleyball, selvom jeg ikke ved noget om det. Ja. så er der ingen tvivl om, at mine børn de skal nok blive vejledt godt, om de cykler eller spiller volleyball eller håndbold. Det er der ingen tvivl om. Ja, så det er ikke... Altså, nu har vi jo snakket meget om, hvad man skal ofre, og man skal arbejde hårdt og alt det her, men vi skal jo også huske, som du helt sikkert også vil sige, Christian, alle de gode ting, der er ved at være et cykeltalent og være igennem det her system. Ja, altså det er vanvittigt fedt. Altså, jeg vil aldrig være foruden de oplevelser. Nu blev jeg aldrig rigtig professionel på højeste niveau, men det er måske fint nok, fordi så havde jeg bare gravet mig selv ned i en papkasse i Italien. Jeg fik det ud af det, som jeg kunne, og jeg har fået så meget med, og jeg lever stadig efter. Det er jo ikke som, at man dør, bare fordi man ikke cykler længere. Så finder man noget andet, man er god til, og heldigvis så har jeg lært så meget i de her 20 år, eller 24 år, som det har været, ikke? At, ikke at det, man skal gøre sådan, men jeg har ikke startet på skole endnu, eller noget. Jeg har rådet direkte ud på arbejdsmarkedet, og så har arbejdet jeg selvfølgelig med alle de her talenter på Coleclick og sådan noget. Så det er jo ikke sådan, at man er helt afstumpet, når man er færdig. Men det er jo også en uddannelse på en måde, at være cykelrytter. Ja, og som jeg sagde før, hvis jeg havde et stort firma, ville jeg ansætte 10 cykelryttere, når de stopper med at cykle, fordi de er så videnskabelige, og de er transparente, de er lige til at læse. Altså, hvis de møder ind på arbejde og keder det, så kan du se det med det samme. Ja. Og jeg tror, det ville være fedt, hvis man havde en stor virksomhed at arbejde med, og vi har en lille virksomhed, så vi ansætter de ryttere, som vi kan se os selv i, og vi kan se, at de brænder for det. Ja. Spændende. Har vi været hele vejen rundt? Er der noget, vi mangler at sige om det at være cykeltalent? Nej, det er jo altid, hvem er et stort talent eller ej. Jeg synes, vi kom godt meget ind på, at det er svært at sige, hvad et talent er. Ja. Virkelig svært. Og så er det jo, som Brian Holm altid har sagt, at resultatlisten, den lever jo aldrig. Så uden resultater, så kommer du jo aldrig videre, lige meget hvor stort talent du er. Så det er svært at nuancere et talent. Ja. Ja, men det jeg tog med, det var også, at man kan godt være et talent, selvom man er rundt i 30 år. Og det synes jeg også, man skal tage med derude, at der er masser af talent, men det kræver altså hårdt arbejde, hvis man vil køre rigtig stærkt. Ja, det er lige meget, hvad vi laver. Ja. Nu er det jo talent for podcast og lyd, jo. Det er jo, det har jeg trods alt ikke. Jo, det synes jeg. Jeg nyder det, når du også laver podcast. Ja, det er godt. Så tusind tak, fordi du var med i dag. Selv tak. Det var jo en kæmpe fornøjelse, ligesom sidste gang. Så derude skal I også have en kæmpe tak for, at I var med, og I havde lyst til at lytte med så langt også. Jeg håber, I synes, at vi kom godt omkring det her emne. Hvis du synes, det var godt, jamen, så gå der endelig ind og smid nogle stjerner efter Bagerstop inde på din favorit podcast-app. Du må også meget gerne klikke ind på tier.dk og støtte op om det. Og ellers så er der bare tilbage og klikke i pedalerne og træde cyklen op i fart. Og uanset hvor stort dit talent er derude, jamen, så vinder du jo hver eneste gang.